En dygtig detektiv har fundet den savnede kunstgenstand. En dygtig detektiv har fundet den savnede kunstgenstand. Se på fingeraftrykkene. Du skal finde de fingeraftryk, der er magen til det grønne, øverst til venstre. Klik på det rigtige. Husk, du har kun ét forsøg. Rigtig godt klaret. Vi meddeler med stort glæde, at den utrolig farlige forbryder Dr. Yes er sat bag lås og slå. Du skal nu bevise, at den tiltalte var på gerningsstedet. Rigtig godt klaret. Verdenspolitiet bekræfter, at endnu en farlig forbryder er taget til fange ved en heltemodig aktion. Du skal finde den falske pengeseddel. Det er den, der er forskellig fra de andre. Klik på den, når du tror, du har set den. Du har kun ét forsøg. Godt! Du fandt den falske pengeseddel, og vi kan nu fængsle forbryderen. Dusøren er din! Verdenspolitiet bekræfter, at en farlig forbryder er taget til fange ved en heltemodig indsats.
Se godt på den rækkefølge, ledningerne blinker i. Du skal klippe ledningerne over i den samme rækkefølge. Ellers... Puh, det var tæt på. Flot klaret. Nu kan vi bevise, at forbryderen har lavet bomben. Verdenspolitiet bekræfter, at en farlig forbryder er taget til fange ved en heltemodig indsats. Det var fantastisk. Du har klaret denne mission på flotteste måde.